Så er vi i ridehallen igen. Og som I kan se, så er det Isold, der er med. Isold, hun var topklar og kom travende, da jeg kom gående med patten og hang den på min strileplads, og nu står hun og slikker på mine handsker. Så ja, hun er kommet med i ridehallen. Hun var dog sådan lidt speciel på vej herover. Det havde hun ikke så meget lyst til alligevel, så hun var sådan lidt uopdragen. Isold, hun kan godt opføre sig som sådan en rigtig rød hoppe nogle gange. Så... Men ja, jeg har taget hende med, fordi jeg ville prøve at vise. Du er så sød. Hvordan det ser ud, når vi rider. Fordi jeg snakkede jo om det den anden dag, om det der med at stole på sin hest. Så man bedre kunne fokusere på sig selv. Og Isal er jo en af mine projektheste, og er blevet misrygtet og presset, og har haft mange hjemme og sådan noget, så hun er meget speciel. Så nu har hun fået øje på hønsene, så der blev hun forskrækket. Men det fungerer rigtig godt, hvis Isold får lov til at komme med forslag. Og jeg ikke presser hende. Så når vi rider, så rider vi begge to. Så. Og Isold, det er ikke sådan, at Isold, hun bestemmer alt. Altså, når Isold kommer med et forslag til, hvad vi skal gøre, så kan jeg jo enten takke ja, det er fint, eller så kan jeg takke nej, luk døren. Men hvis jeg lukker døren, så åbner jeg en anden. Så, men lad os se.
Yeah.